Hej YouTube, velkommen til en ny video. Den gang skal vi reagere til nogle film teaser trailer, det er nemlig The Strangers Chapter 2. 2025 officiel teaser trailer, og så for mini skuespillernes navn. Undskyld. Sådan der. Så ja, så vi får allerede en Chapter 2. Jeg har ikke fået set et, men jeg var også sådan lidt af et eller andet kommet ud. Fordi jeg kan godt huske, at jeg reagerede til Chapter 1. Traileren noget tid efter meget udkommet, men så er det det, men jeg kunne så se, da jeg skulle søge på den her teaser trailer her, at jeg kunne så se, at etteren Chapter 1 også havde kom under den, så kunne jeg se, åh, den udkom i maj måned, så giver det lidt mening, hvis jeg bare ikke rigtig, jeg har hørt sådan folk tale om det sådan efterfølgende. For jeg kan godt huske, at der var kommet en, jeg tror, da traileren for Chapter 1 udkom, så var der sådan lidt over det hele, så åh, det står egentlig også, ting er tilbage igen og sådan nogle ting. Jeg har stadigvæk ikke fået set den originale, og Chapter 1 skulle vist være en reboot, halløj, et eller andet, eller efterfølgende med, at jeg sådan har hørt om det lidt tid bagefter, at det var mere en form for reboot, og ikke har noget med den originale film så meget at gøre. Men igen, det kan godt være, det er mig, der har læst noget forkert. Og så får vi åbenbart allerede en Chapter 2 her til næste år, hvilket er meget interessant, fordi jeg havde nok forestillet mig, at det kunne måske nok være kommet lidt senere, men da jeg så lige kommer ind, sådan en jeg har startet op til, så kan jeg godt se, at det lover ikke særlig godt, fordi den har sådan lidt over 800.000 visninger, men den har kun lidt over 15.000 likes. Så det er ikke særlig en god kombination. Jeg nåede også lige at læse lidt af kommentarerne, også inden jeg gik i gang, at det virker som om ikke folk var så helt vilde med det her, i det her. Folk var meget ikke så tilfredse med etteren, virker det til, at nogen synes endda, at fordi det virker som om, folk kan bedre lide toren en lille smule, men så ikke helt alligevel, og fordi nu går det vist i en anden koncept her, som vi nok får set lige om lidt. Fordi igen, jeg har ikke set nogen af filmene endnu, hverken Chapter 1 eller den originale. Men ja, så ved jeg ikke, men det er jo meget i gang med at reshoot nogle af scenerne her, fordi de har hørt på folks feedback, at det ikke er særlig godt, så de er sådan lidt, okay, så må vi lige reshoot nogle ting og se, om det gør det lidt bedre. Så det kan godt være, at der er noget af det her i den teaser trailer, måske så ikke kommer med i den næste trailer, når vi får en rigtig trailer, og så måske, ja, et final produkt, så ja, men jeg må vente og se på. Men det virker som om, at mange af dem, som elskede den originale Stranger film, var ikke sådan, i hvert fald ikke de fleste af dem var ikke særlig tilfredse med Chapter 1, og nu var det virkelig som om, de heller ikke særlig tilfredse med den her 2'er her, så det lå ikke særlig godt, men jeg tænker i hvert fald, at vi skal give det en chance alligevel, så tror jeg egentlig bare, at vi skal gå i gang og se for os selv i hvert fald. Altså, hvad jeg hørte omkring den originale The Strangers film, så var den både baseret på noget virkelig hændelse, men det også var sådan, at det virkede som om, de havde udlagt konceptet lidt, har jeg også hørt fra nogle originale fans, fordi den originale film, så var det bare sådan, de tog bare tilfældigt i huset, og så ville de torturere dem, der bor der, fordi de var hjemme. Og jeg tror også, jeg var sådan lidt over, at det er den der reference, der de sagde det i den trailer til den første, eller til Chapter 1 film. Så ja, og så virkede som om, de har lavet det lidt om her, sådan at det ikke er helt derfor, fordi det er jo, fordi de har meget ødelagt mystikken og sådan nogle ting. Men ja, hvorimod det så andet, så var det bare sådan, vi ved ikke, hvordan de ser ud, og de gør det bare, fordi de har lyst til det, og fordi de var hjemme. Sådan. Og det var vist også noget af det, som den originale hændelse var, at jeg kan ikke huske, om det var en eller flere personer, der brugte ind og torturerede dem, der boede der. Men de sagde vist også noget lignende, så jeg tror også, jeg har nævnt det, da jeg reagerede til Captain Twitter. Nå, ikke mere snak. Jeg tror bare, vi skal gå i gang med at se det her. Det skal lige rette mig lige op her. Sådan der. Go fuldstændig crazy. Ja, det er helt fint. Let's go. No! Det er originale masker her, så jeg synes, at det er for lidt. Scripture says, we are all children of the Lord. But he did not build us the same. There are people around you right now with darkness in their hearts. Your friends,
your neighbors. Only God sees their true faces. You're safe. I promise. This world is infected by evil. And its people are capable of such madness. They may seem innocent, but do not be deceived by the masks they wear. Is Tamara here? Det der igen. Så Tamara her, ja, var det ikke noget med, at det var noget en anden lille pige sagde på et tidspunkt? I sådan kapter i traileren. I don't know. Ja, interessant. Så det er sådan, så får vi også se, hvordan det i hvert fald og hvordan dem i Kata 1 så ud bag deres masker, hvilket jeg også godt kunne læse mig frem til, at det ødelagde lidt den her mystik omkring det i hvert fald. Men det, igen, det virker som om, de vil reshow nogle ting, fordi de har taget det der, jeg ved ikke, om man kan kalde det for backlash, men altså det, som folk er meget negative omkring, det er de ting, fordi der er meget, fordi ja, det virker som om, det er flertal, så hører de lidt efter, og så er det sådan, okay, så må vi lige lave det lidt om her på en måde. Fordi jeg synes også, det er lidt, lidt trist, at de vælger at fjerne, eller vise dem bag masken, jeg skulle sige fjerne masken, det har de vel også på en måde, men fordi, jeg synes det ellers, det kunne være lidt sjovt, hvis det var bare sådan, okay, hun tror, det er bare fordi, hun er i distress, og hun er blevet for fuld, og så og har hun en fornemmelse af, at de her mennesker, hun har gået ind i bilen med, at de her måske ude på noget, og så finder man så ud af, okay, det er det, har det så ikke, og så er det bare hende, der er blevet lidt sindssyg med alle de der ting og sager, der er foregået. Men ja, det virker som om, de vil gå med det der creepy vibe, men det virker også bare som om, de vil gøre det til det, sådan en form for et kult-agtigt noget i stedet for. Sådan at, fordi det virker også som om, at det er noget med det at gøre, siden de har ham der gud der taler ret om omkring Gud og ting og sager, der er stadig onde mennesker omkring, ja, det er bare gemmer sig bag en maske, og du kan ikke stole på nogen og så videre. Så jeg ved ikke helt, om det er sådan, de ligger op til, at det skal være en form for et kult, dem der gør alt det her. Fordi det kunne godt hentyde til lidt til. Ja, nu må vi lige se, det må vi jo se, om de har lavet noget om, hvis der kommer en, hvilket går ud for, der kommer en rigtig trailer på et tidspunkt. Jeg ved ikke om deres. Der står bare coming soon, så vi går ud for, det er i løbet af 2025. Det kunne lige så godt bare have sagt det, for jeg regner nok ikke med, at den kommer i år i hvert fald. Der står også 2025 herovre, så det vil også være meget mærkeligt. Men ja, vi må vente og se, når vi får en trailer mere, og så må vi så gå ud fra derfra, så må vi så se os frem til, om det er noget, der skal ses i biografen, fordi indtil videre så synes jeg også, at de har udlagt lidt mystik. Jeg var med på den første der, hvor de virkede som om, okay, de tager lidt den samme koncept, men så gør det lidt mere vildere på en måde. Fordi i hvert fald med de clips, jeg har set, og jeg tror også, jeg har set traileren til den originale The Stranger, så virkede det som om, det er sådan mere sådan slow, psychological, hvor de prøver med Capture A, så prøver de også at have lidt det med i, men så prøver de også, du ved, at gøre det på en måde til en form for en slasherfilm-agtig måde, sådan en creepy slasherfilm. Hvilket jeg jo også var helt med på, selvfølgelig, hvis historien, du ved, var god og sådan nogle ting, men ja. Her så virker det som om, at de kører lidt af den samme sti, sådan det virker som om, det er sådan mellem en at ske kort tid efter etteren, eller kapter 1, og så videre. For lang tid, det ved jeg så ikke, fordi det kunne godt virke som om, det er noget tid efter det, ikke sådan. Men igen, nu har jeg jo ikke set kapter 1, så det kan godt være, det er så direkte bagefter, men ja. Nu må vi vente og se. Det kan være, at jeg får mulighed for at se Kapter 1 på et tidspunkt. Jeg regner i hvert fald med, at jeg gerne vil se den originale på et tidspunkt, fordi jeg har hørt så meget godt om den. Så den originale The Stranger vil jeg i hvert fald se på et tidspunkt. Så må jeg lige se, om jeg kan formå også at få
se Chapter 1, og så må vi så se, om jeg kommer ind og ser Chapter 2. Så bliver det spændende at se, hvor mange chapters de har tænkt sig at lave, om det bliver en trilogi, eller om de bare, du ved, fortsætter derudad, indtil de ikke har flere idéer eller et eller andet. Jeg håber lidt på, at hvis de endelig laver en, så bliver det måske sådan tre parter, fordi jeg kunne nemlig godt se, at det bliver hurtigt trættende, hvis det sådan kører meget af det samme. Men mindre selvfølgelig, at de siger, okay, efter den tredje, så den fjerde, så kommer det til at ske en lidt anderledes ting. Men ja. Nu må vi vente og se, hvad der, med det, hvad der kommer til at ske med det. Men jeg tror i hvert fald, at det var alt for denne gang. Så hvis I kunne lide videoen, så giv en gerne like. Kom til også gerne ned, hvad I synes om videoen. Og om I regner med, og kom til også gerne ned, hvad I synes om om den her teaser trailer her, om I regner med at se film, eller venter I på måske, at der kommer en trailer, eller venter på, at filmen udkommer, til hvad folk siger omkring det, eller hvad anmelder siger omkring det. I hvert fald fortæl mig gerne jeres mening om det ned i kommentarfeltet. Jeg har sociale medier nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at følge mig der, og hvis I kan lide det, jeg så, og godt kunne tænke dig at se flere videoer for mig, jamen så tryk på den røde subscribe-knap. Og hvis I også tid, du skal også tænke mig andre videoer på min YouTube-kanal, jeg vil sætte meget stor pris på. Men ellers, så er det ikke så meget at sige tak, fordi I så med, og jeg håber, vi ses igen i min næste video. Så. Hej hej!